Er det okay med jer? Skal vi lige knappe nogle bajer op? I kan bare tage med. Knap en bajer op. Knap to bajer op. Der er det fint. Jeg har lyst til tre. Knap fire op. Træk fem bajer op. Træk seks bajer op. Vi tror det lige, men jeg skulle lyst til syv. Kan I holde den kørende med? Skal jeg noget skåle med?